Det er svært at komme efter, fordi jeg ved godt, at der sidder rigtig mange her i salen, som ikke føler, at de måske har fået stillet det sidste spørgsmål, som de gerne ville have haft svar på. Men jeg vil love, at vi i Scleroseforeningen faktisk vil godt prøve at samle op på det. Og det vil vi gøre ved, at I må sende de spørgsmål, enten aflevere det til en af os, som er her fra Scleroseforeningen, eller sende dem på mail, og så vil vi forsøge at samle op på det og give nogle svar. Vi vil gøre det på vores hjemmeside. Jeg håber også, at I alle sammen har oplevet i dag, at der kom nye oplysninger frem omkring CCSVI. Det har været Scleroseforeningens mål at arrangere den her høring for at kunne klarlægge nogle af de forskellige faglige holdninger, som der rent faktisk er til CCSVI, og det har I jo også hørt, at der er. Vi vil også gerne formidle dem, og det har vi gjort dels direkte via vores hjemmeside, så der har været rigtig mange med. Jeg har hørt på et tidspunkt, at der var omkring 200, der var med direkte, og vi kommer også til at kunne, dem der ikke havde mulighed for at se det direkte, de kan se det på webben efterfølgende. Jeg vil også sige, at vi har ønsket at vise, at foreningen faktisk tager den her sag alvorligt, og vi vil meget gerne arbejde seriøst med CCSVI. Vi har bragt mange forskellige oplevelser i vores magasin, på nyheder på hjemmesiden, og der har været mulighed for chat med vores formand for forskningsudvalget, Finn Sætteberg. Det er sådan, at hovedbestyrelsen har som sagt afsat 575.000 kroner til at støtte et forskningsprojekt, som Morten jo har beskrevet. Jeg håber meget, at det her bliver starten på nogle resultater, som jo gerne skulle kunne afklare den tilstand, som man gerne ønsker at genfinde. Og man kan sige, jamen er de her forsnævringer der, kan man genfinde dem, og er det noget, man skal gå videre med? Men jeg håber samtidig også, at man vil følge de patienter, som har fået lavet CCSVI-operationen i udlandet, således at vi måske kan få nogle resultater. Virker det også på den lange sigt, som der også er blevet stillet spørgsmål til her fra salen. Scleroseforeningen vi samarbejder i Danmark over det hele verden med de scleroseforeninger, der er i hele verden. Og man kan sige, en af de ting, der er, det er, at vi har aftalt med dem, at vi prøver nu at opsamle al den viden, der kommer frem i forbindelse med de forskningsprojekter, der bliver lavet rundt i verden. Vi skal ikke tilfældigt høre om resultaterne, men at vi får lavet en database, så lige så snart, at projekterne dels bliver startet op, når de er undervejs, og når der kommer resultater, så får vi faktisk besked om det, således at vi meget hurtigt kan videreformidle den viden, der kommer. Og vi håber også, at det kan være med til at skabe noget meget hurtig indsigt og viden omkring CCSVI. Og det her projekt, som Scleroseforeningen støtter, vil selvfølgelig indgå i den database. Derudover så forventer vi til december at kunne lægge ud på vores hjemmeside en tjekliste, som er udarbejdet i fællesskab med MSIF, som er den internationale organisation for Scleroseforeninger. Og der kan man sige, det bliver en tjekliste, så de mennesker, der begynder at overveje, skal jeg have foretaget en operation, skal jeg ikke, skal jeg rejse til udlandet, skal jeg ikke, jamen der vil man kunne blive guidet igennem og stille nogle spørgsmål, som man er nødt til at forholde sig til. Jeg synes i hvert fald, det er vigtigt, at man som minimum, inden man træffer beslutningen, indhenter stiller nogle krav til det sted, hvor man skal få foretaget undersøgelsen og operationen. Det er vigtigt, at for eksempel, som nu Anders sagde, du har fået lagt en stent ind, jamen får man lagt en stent i halsvinden, får man noget viden om det, inden det bliver gjort, har man underskrevet, at det faktisk er OK, og hvad er det for nogle forholdsregler, der skal være. Debatten i dag har også vist, at der er flere områder, hvor der mangler viden omkring CCSVI og MS. Man må sige, at det er utrolig vigtigt, at foreningen bliver ved med at samle den viden og søge den viden og videreformidle det til vores medlemmer. Vi har også fokus på den politiske debat på det her område, og vi har den glæde faktisk erfaret, at Folketingets sundhedsudvalg ved formanden Preben Rudengård har stillet indrigs- og sundhedsministeren 2 spørgsmål om CCSVI. Det har han gjort den 25. oktober. Og det han har stillet spørgsmål om, det er, finder ministeren, at det kunne være en god idé, så frem sklerosepatienter, der har fået en ballonudvidelse i udlandet, bliver indkaldt til samtale med henblik på, at man hurtigere kan afklare effekten af denne behandling. Og det andet spørgsmål er, at ministeren bedes kommentere mulighederne for, at de hospitalslæger og afdelinger, der på forsøgsbasis måtte ønske det, får lejlighed til at gennemføre ballonudvidelser på sklerosepatienter. Og vi venter faktisk meget spændt på svarene fra ministeren.
En anden ting, jeg også har lyst til at sige nu, det er, at jeg bliver ofte spurgt om, hvorfor har vi ingen holdning til CCSVI? Og til det kan jeg kun svare, at vi har i den grad taget stilling og har en holdning til CCSVI. Det er sådan, at foreningen hverken anbefaler eller fraråder at få foretaget CCSVI-indgrebet. Vi forholder os nysgerrigt til CCSVI, men vi føler ikke, at med den viden, som er til stede, at vi kan anbefale operationen. Tænk, hvis det om nogle år viser sig nogle uventede bivirkninger, eller hvis en anbefaling for foreningen får rigtig mange til at stifte gæld for at få en måske virkningsløs behandling. Men vi kan faktisk godt forstå interessen for CCSVI, og vi håber faktisk også, at det virker. Og med den her høring er vi altså bare et lille skridt på vejen for at få mere indsigt og viden, om forhåbentlig et værdifuldt skridt. Jeg vil faktisk sige, at jeg håber, at I har oplevet, at det har været muligt at skabe noget debat om et emne, som jo i virkeligheden var næsten ukendt sidste år. Og det er jo også det, Dr. Simka har sagt. Jeg vil faktisk meget gerne sige et stort tak til, dels til Christian Hag, som jo gav din case og fortalte din historie. Det synes jeg var fantastisk. Jeg vil også sige tusind tak til Dr. Simka, som stillede sig meget hurtigt til rådighed. Dels for et interview med Louise, da hun besøgte, Louise, min videnskabsjournalist, besøgte Dr. Simka i Polen, og efterfølgende at komme herop, og det vil vi sige tusind tak for. Vi har også sige tusind tak til det øvrige panel med Torben Schrøder, Per Solberg Sørensen og Morten Blinkenberg. Og så vil jeg sige tusind tak til Christian Lund, fordi du har ledt os igennem den her høring, og jeg håber ikke, at det har taget alt livet af jer, men der er noget vand og nogle sandwich bagefter, og så synes jeg, at I skal give dem en rigtig stor hånd.